Hej hej, mit navn er Brian, du lander på Den Danske Brumbær som min kanal. Velkommen til. I dag tager vi hul på fjerde og sidste afsnit af Med mig på et arbejde. Jeg håber, I har nydt de andre afsnit. Vi ruller skidtet, så I ikke skal se mere på mig. God fornøjelse. Ej, det gjorde du bare ikke. Jo. Det var ikke det voldsomme høje fald, men alligevel det er stadigvæk. Det er ikke genialt fald. Det var det ikke. Det var ikke der, hvor man lige brugte den indvendige side af hovedet og tænkte, det er meget smart, dog. Og min kort læser ikke hjemme, nej. Den er på, den er over i tasken. Ej, så skal vi lige have fået den her. Hans batteri skal nok til ladning, men det har hun ikke selv tænkt over. Det er typisk børn, så han har Sådan her. Og så går vi lige over i tasken. Væk med det her. Denne? Luk igen. Det giver faktisk en rigtig fed vinkel på ting. Kom ned i de der små perspektiver der, hvor man tænker, okay. Så er de to kort der. De skal lægge kortlæseren. Vi skal bare se, hvad der er på, jo. Jeg vil sådan set sætte mig til at gøre, og så vil jeg sætte mig til at kigge på dem. Jeg har fundet de forskellige klip, der ligger på min datters kort og på mit kort. Og nu vil jeg starte DaVinci op, og jeg har lagt vores filer i mapper. Problemet er så bare det, at min datter hun optager med 25 billeder i sekundet, og jeg optager med 30 billeder i sekundet. Så det går ind og gør noget, når jeg sådan ligesom skal sætte klippene sammen og sætte dem ved siden af hinanden. Fordi så kommer der enten til at mangle en frame, eller også så kommer der til at være en frame for meget. Og jeg tænker nok bedre en frame for meget end en frame for lidt. Så jeg skal lige ind og have, fat i mine filerne, der skal over, og så bestemme, hvad for nogen, der får lov til at være de første filer, der kommer over i programmet. For det er som regel dem, der afgør, eller hvad billedhastighed man kører med. Men jeg skal jo sådan set også så småt i gang med at lave noget foder. Ja, det vil være sulten. Jeg har bare arbejdet hele dag. Det hele dag, der har jeg været på job i. Ja, det har jeg nemlig. Jo, det har jeg så. Men så skal vi gå lige hen og fryge det, fryge det, fryge det. Skal en gryde, det har vi der. Det gjorde jeg bare ikke. Jo, det gjorde jeg. Det gjorde smadret ondt i foden. Øv. Og vi skal have noget. Der er nogle ting, man sætter foden ind under, og så er der nogle ting, man ikke sætter foden ind under. Metal er som regel der, man ikke sætter foden ind under. Og så knive. Især knive, skarp genstand. Næh, dumt at smide foden ind under. Kommer den lige over i skuffen igen. Okay. 2. 3. Og den burde ikke have 3, men det får den. Kom så ryk mit mir, meine Freund. Der var den her, og så tænder vi. Der tænder vi. Der, så begynder den at suge. Vi giver den her 1, 2, 3 stykker. Sådan der, så skal vi bare have lavet noget sovs. Det gør vi senere. Så går vi lige over og sætter en timer. Det gør vi på den her. Og vi går ind, så siger vi 13. Og så kan vi jo lige slukke. Ja, nu går jeg og humper lidt, fordi det gør da ondt i smag. Jeg smager ondt i fusselutten, det der. Sådan noget pjat der, man. Og så skal vi lige sikre os, at panden den står på bluse, ellers er det spild af varme. 21. 56, 25. Det var ikke et nummer, jeg kender, så når det ikke er et nummer, jeg kender, så tager jeg det ikke. Og min datters kamera, der står der, den kan lige komme på sin plads. Der. Hun har vist også nogle batterier efterhånden, hun skal have ladet op. Og vi har fået startet programmet nu. Så går vi lige i saftsus med over i en ny projekt. TURTSJLLND.
Det blev vist ikke til ret meget andet en tur til Sjælland. Så er vi her. Hvad gør vi så? Så går vi over i medie. Og så går vi over i den der. Så kommer den op der. Og så går vi herover i. Så har vi min datters. Og normalt så vil jeg tage den helt herude, og så tage den der og så smide over. Men da vi ligesom har hastighedsproblemet, så vil jeg tage den her over. Og så stiller man nemlig det spørgsmål der. Og der siger jeg så bare change. Og så kommer min egen, og den ligger så der. Jeg har ikke nær så mange klip, som hun har. Jeg har de der få stykker der, og det er det. Nu har jeg fundet ud af, hvad jeg skal spise. Jeg har det her, jeg lige vil kigge lidt på, så vil jeg se, om jeg kan nå at få lavet noget til på onsdag. Så kigger vi nærmere på det her til næste, forhåbentlig til næste onsdag. Nok ikke alle, men mange vil nok sige, at jeg har mærkelige spisevaner. Det er brun sovs med ris. Og så nogle krabinet-lignende tingeste, jeg aner ikke, hvad de hedder. Men de smager godt. Og så er der noget chili og noget på, og det er bare... Men det, som tæller mest, det er, som jeg har fået at vide før, så længe det tæller som måltid, så er det okay. Og det gør. Jeg bliver mæt, og jeg bliver går ikke sulten i seng. Så det er det vigtigste. Derfor så tænker jeg, at det tæller som måltid. Så skal vi ind på arbejdspinden igen. Men min datter, hun har faktisk lavet nogle rigtig fede clips. Hun fylder lige lidt mere end jeg gør med min små dumme klip. Men hun har også for mange klips, som så også er sådan lige, hvor jeg tænker, ah, var det nu nødvendigt at trykke optag for det der? Men det var det jo nok i hendes verden. Jeg skal jo hente noget drik, og så er jeg tilbage på pinden. Det er næsten lykkedes mig at få et eller andet ud af det, men et helt videoklip blev det ikke til. Det blev sådan en... Det er i hvert fald langt, men det har ikke nogen rigtig slutning eller nogen ende. Så det er nok, hvad det kunne blive til fra Sjælland af. Så nu kigger vi på, hvad der er her. Det bliver til. Klokken den er 22.44, og nu er vi i putkassen. Det var så en hel dag, I fik med mig i små bidder. Med på arbejde. Lige et smut i in the woody. Så jeg hørte det, ved jeg ikke. Jo, det gjorde jeg. Og så herhjem, få noget at spise. Og så lige spille mit favoritspil. Det kan jeg få mig tid til at gå med. Og så er det sådan set sengetid til mig. Nu skal jeg børste nogle bisser, så det vil jeg gå ud og gøre. Jeg vil så hermed sige tak for i dag. Tak fordi du så med. Tak fordi du kommer ind på min kanal og kugelure. Hold den flyvende. Ja, det var fjerde og sidste afsnit af mig. Så er der kun fraklipsene tilbage i morgen. Tune ind for at se dem også, hvis du har lyst. Og ellers så tak, fordi du har fulgt med indtil videre. Og rigtig, rigtig god torsdag til dig. Hold den flyvende.